Hej folkens, det er Flødebollen her, og i dag skal vi spille Longest Answer Wins. Der er lidt forskellige versioner af det her spil. I dag så prøver vi det her med vandet. Jeg håber, at jeg kommer med i denne runde, og så håber jeg, at jeg kan finde ud af det. Er der noget, man skal skrive her, eller man skal skrive hernede, eller hernede, okay. Så tager jeg bare lidt nemme her. Det leger jeg ved. Hvorfor kan den ikke? Det er fordi, jeg har skrevet forkert eller hvad? Hop så. Ja, hvad er det, den skriver til? Jeg kan ikke stave til det. Skriver det couch. Det kan du i hvert fald sætte op. Jeg er sikkert noget bedre svar. Og så anstaler man til lav bare. Okay, men Classroom er faktisk et bedre svar. Winter. Winter boots. Nej, så han har kun taget boots, eller hvad? Den hedder Dreaming. Nej. Så tager vi Sleeping. Hvad? Hide and Seek. Den var også god. Pancakes. Hvad? Så tog den kun cakes, eller hvad tog den? Hvad er det, den kun tog der? Eller var det kun pan? Hold nu op med at kun tage noget af mit ord, du. Kan man finde en wizard? Nej. Man kan finde en ghost, men det var dårligt. Jeg siger ghost. Det er bare dårligt. Der må være noget bedre end en ghost. Skeleton, ja. Den hedder Wash Your Hands, ikke? Og den der. Call your blinks. Yes. Oh, hvad er der? Hvad er der? Cheese? Der er... Hvad vil du have? Nej, det er jo... Tomatoes. Tak så. Det var bedre end cheese. Mayonnaise, ja. Kan man sige. Sleeping bag. Nu skal du da være med at gå ind og tage noget ordet. Sleeping bag. Hvad så? Hvordan stager man det til det? Så tager vi en tent. Bare for at have et eller andet. Sleeping. Men jeg skal... det var to E'er. Okay. Der er et black. Kom så. Black. Board. Selvom det er så break fast. Det er ikke stadig rigtigt, vel? Men det er ikke nok, er det? Så tror jeg, jeg dør.
Hallo? Ikke nu. Åh, hvad er det? Hvad hedder det? Der er en, der hedder Sleepy, eller noget andet. Der er en, der hedder Sleepy. Kan vi en, der bedre? Jeg kan ikke en, der bedre. Men han er bare ikke nok, tror jeg. Nej, det var ikke nok. Men jeg kom på en anden plads. Fordi jeg ikke helt kan stave til de der alle tingene på engelsk. Det var sådan lige sikkert. Vi får hænder en polar bier, ikke? Nær en bathtub, der er shampoo. Hvad var det, der var bedre end shampoo? Hvad siger du? Rubber ducks, okay. Rubber duck, okay. Vi ser i hvert fald et whiteboard. Det var bedre end en blackboard, ikke? Fordi det var ikke længere. Ja. Det tager vi. Yellow, det er nok den mest. Ikke, fordi så er der purple, blue, pink. Jeg tror yellow er den, der er længst. Ja. Oh, hvad er der passer? Der er eyes, ears, brains bedre. Hvad hedder den? Kan vi skrive det? Cranium. Det er ikke rigtigt. Så tager vi... hvad hedder det? Forhead. Ja. Hvad har vi? Der har vi Mars, Sunset, Venus... Merkur... Saturn. Jeg tror Saturn er længst. Shoes, sneakers. Kan vi skrive sneakers? Det er i hvert fald noget, der har med pær. De er bare ret gode, de her. Ja, yes, de skriver også sneakers. Ja, ja, selvfølgelig skal vi også sneakers. Hvad er det nu, han hedder ham der snemanden? Og ellers så er Elsa. Så der... Jeg kan kun Elsa så. Men der er også med ham der snemanden, hvad er han hedder? Kristoff, nu ved jeg. Der er det. Wellness... Nej, Wellness Day. Det er forkert stadig. Ja, det er ikke, nej. Det er jo sådan så, der er rundt. Ball, basketball. Vil den tage med, eller vil den kun tage en ball?
tror, den tog det hele. Der er sikkert noget, der var bedre, men... Nu skal jeg også basketball. Det skal jeg også basketball. School subject. Hvad har vi school og subject? Det hedder det... matematik? Nej, det hedder det ikke på engelsk. Den har taget et eller andet lort nu. Som ikke var det, jeg skrev. Match. Så havde engelsk jo været bedre. Hvad finder vi det? Der hedder vi... Vi finder lunch. Vi finder... Hvad finder vi? Books. Pencil. Skål en pencil. Bag. Hvad skal vi... Jeg må godt tage pencil, ja. Jeg håber, det ikke er nok. Sharpening. Hvad finder jeg? Hvad hedder light pole? Hvad? Så tager en light... Hvad vil jeg sige? Street lamps. Den tror jeg bedre. Ej, så siger jeg vel. Light pole. Nej! Hvad giver den mig så? Du finder der light poles og street lamps. Lad os se, om vi kan få et ven nu. Jeg tager easy igen. Ellers så har jeg da ikke en chance. Hvad er det, shake? Before using milk shake. Det ligger ligesom i navnet i hvert fald. Jeg tror, at det er i hvert fald det bedste answer, eller det bedste svar, man kan give. Midsign, okay. Så siger vi forhead, der var. Var i hvert fald ret god. Ej, hvor okay. Det er stadigvæk. Break fast. Jeg tror, vi har skrevet det samme indtil videre. Og nu så har vi... Hurt, sad, hvad kan man da sige? Hurt, sad, nu må jeg hellere bare få et eller andet, så. Nej, sad, det var eddermame dårligt, der må være noget andet, der var bedre. Depression, yes, emotional. Det er i hvert fald Rudolph.
faktisk ikke, om der er noget, der har været bedre. Hvad vil jeg så gøre en turtle? Eller andet? Så er der... Hvad? Jeg ved bare ikke, hvad det er. Så er der et dovendyr. Hvad hedder det på engelsk? Fordi det... Det er i hvert fald en teacher, ikke? Er der andet? Jeg tror, de har svaret noget andet, eller er det også bare teacher? Parents, oh ja. Og grandparents, hvad hedder det? Har jeg noget andet? Det ved jeg ikke, men den er i hvert fald også okay. Chocolate milk. Ja, selvfølgelig. Mac curry. Er det sådan, det hedder? Sådan her. Der var det. Skeleton. Den var i hvert fald okay. I hvert fald nok til, at vi kan følge med. Common house. Hvad? Hvad kunne det der? White. Blue. Hvad med yellow? Er der en yellow? Er den common? Den er i hvert fald nok common. Så det kommer med. Med yellow. Hvad skal hun? Brown. Name a superhero. Så har vi Hulk. Vi har Superman. Spider-Man. Iron Man. Spider-Man, tror jeg, vi tager, ikke? Har vi andet? Vi er på... Nå, vi tager Spider-Man, så. Jeg tror super, det havde været det samme. Wonder Woman. Oh, den var god. What is both that are usually played by teams? Der er soccer, der er American football. Jeg ved ikke, om det bare hedder football. Så der er basketball. Basketball. Hvad er det ellers? Øj. Har hun skrevet American football eller hvad? Okay, tag det til eller som det kunne jeg da bare have skrevet også så. Talking about television? Nej. Pooping. Ej, jeg kommer til at dø nu. Hvad var det, hun har skrevet? Kan jeg lige få lov til at... jeg vil se, hvad hun har skrevet. Drinking... Hvad? Er det bare drinking? Det er da noget fis. Jeg tror, vi gør det, at vi prøver lige en sidste gang, og så ser vi, om vi kan få noget bedre end anden plads, når vi lige har fået, og det engang bliver færdig. Vi får ellers til at eksplodere blok, så hvad koster det? Det er lige før. Nu kan man se det bedre nu.
går det her ud på, hvad hedder det? Double blocks values, block skins. Se, hvis jeg har 0 vins, har jeg. Jeg har 0 vins, og 273 blocks. Hvad kan jeg få for gamebar, så jeg siger, blocks neon. Kan hun være lige endnu? Nej. Endelig. Så prøver vi igen for den sidste gang. Det er helt sikkert Yellow, der er bedst. Nej, men skulle se. Der er i hvert fald enkelt. Ej, vi tager Science, han er ikke bedre. Science. Det tror jeg. Nej, hvad var det, der hun skrev det? Der var noget, der var bedre end Science. Hvad var det? Physical education og gymnastik. Rubber Ducks. Det er typisk, det er, men... Kan vi skal snowboard? Det er i hvert fald koldt. Og det er en okay længde over. Drinking, watching. Den er god nok. Jeg ved ikke lige. Jeg kan ikke lige drinking, celebration måske. Take pictures, ja.
ice cream. Ice cream vil du i hvert fald putte ind. De har et eller andet, der er bedre end ice cream. Hvad er det? Vi må hellere tage en, altså har jeg ikke noget. Hvem har købt ekstra sekunder? Der var en, der købte ekstra sekunder. Chocolate ice cream. Last crash. Så der er selvfølgelig trash. Men har vi noget, der er bedre end det? Jeg kan ikke lide umiddelbart ser det heller ikke ud til de andre her. Rubbish. Det er en ruler. Sharpener. Tror jeg faktisk er bedre. Nu har jeg skrevet pensel foran. Det virkede bare ikke for den anden før. Nå. Skyscraper. Nej. Tanket tror jeg faktisk er længere end en pentagon. What do you miss about school? Hvad hedder det? Er det recess? Eller andet? Jeg kan ikke komme på andet. Classmates. Ja, selvfølgelig. Sådan så har vi. Chocolate ice cream. Kom nu, kom. Cream. Kun taget chokolade, eller hvad? Det gør de, when they dreaming, ikke? Nej. Sleeping. Hvad var det ellers, det sagde? Der var en anden en, der var bedre end sleeping. Hide and seek. Rubber duck. Der er hamburger beef. Kan vi skrive det? Den tager bare beef. Eller et eller andet. Der havde tomatoes været bedre. Eller mayonnaise. Chocolate milk. Nej, hvad har den taget? Bare mælk, eller hvad? Ja, den har bare taget mælk. Hvorfor kan de få det? Hvad har jeg stadig forkert?
Jeg tror, jeg vil sige tak, fordi I så videoen. Smid meget gerne like, kommenten, smid meget gerne en kommentar. Del meget gerne med venner, bekendte og familie. Hvis du ikke allerede har gjort det, så husk lige at subscribe, trods der er mere fra fremtiden på min kanal. Og så ses vi i næste video og eller livestream. Farvel, folkens.